Hvor skal vi hen, Megatron? Minen. Wow, skal vi ned og finde diamanter? Eller i hvert fald kul. Kulstænker. Nå, så kan vi altid bare kigge efter metal eller nogle robo-ass bitches. For real, for real. Hvis vi finder guld, så vil jeg lave nogle golden sneakers. Hvad? Er du bange for mig? Er du måske racist? Jeez, cool, let's go. Hallo, bro, hvor skal du hen? Der er stadig mere kul. Bro. Bro. Kul. Farm iron. Man. Nej, hallo, ikke godt æderkopper. Kan du bare farme noget kul, så jeg kan varme min kylling? Ah, yes. Blodsten. Oh shit, der er kul. Yo, Megatron. Endelig. Obamiam. Obahu? Kilden til alt det sygeste Minecraft trap. Ej, for show. Forbered din robo-ass. Let's get it. Ej, jeg vidste, du var vores heldige dag. Damn. Føler mig som QB, da han vandt Lotto. Når jeg kommer hjem, jeg skal have 10 Ferrari og 2 nye iPhones, en Coca-Cola og måske en nyt tastatur og sætte på det. Lad mig hjælpe, homie. Så du er sikker på, at det er det, der sker. Jeg husker det, som var det i går. Folk har rapporteret, at de har set din bror. De siger, at de hører mærkelige lyd. Alle mulige mærkelige ting er sket i byen. Men min bror er død. Jeg så det med mine egne øjne. Måske dine øjne tog fejl. For mine øjne har også set ham i live. Det kan ikke passe. Jeg tror ikke på dig. Hvis du ser ham, du bliver nødt til at fortælle det. Ah, hvad er det, du ikke fatter? Han er død. Hvorfor forstår du det ikke? Ah, jeg gider ikke have din hjælp. Gå ud. Vi ses en dag. Undskyld mig. Yes. Jeg har brug for et diamantsværd. Har du et, jeg kan købe? Yes. Fedt, mand. Hvor meget koster det? Hvorfor det er sjovt? Det er overhovedet ikke sjovt. Man, fuck dig. Jeg har penge nok. No. Man, fuck dig. Du fucking boller hunden. Yes. Ah, pedasugte burubire mimon. Fucking hvide mennesker. Masser af gode træer. Lad os hugge nogen. Hvem er du? Jeg er Megatron. Bruder, du er i live? Jeg vil ødelægge verden. Nummer for mig. Fat patrolleren. Smut tilbage til den metalplanet. Jeg kan ikke tro, at min bror er i live.
Han tabte noget. Det er kort til min, hvor din bror døde for 3 år siden. Vil han have, at vi tager til den mine? Ja, og vi har tænkt os at gøre det. Ben, jeg har low-key brug for det der svar. Ben, jeg har brug for det her svar. Kæmp mod min storebror, som er vendt tilbage fra de døde. Ben, hvis jeg dræber ham, så må du få alle hans knogler. Men det var ikke noget diamond sword. Jo, det er fint. Hvad giver mig det? Giver mig det. Grimy ass, gaming, hobo looking ass. Så hvad, du tror jeg betaler noget for det? Yes. Nej. Ho ho ho, burn, yes, no. God tur. Mange tak, detektiv. Det er længe siden, at jeg sidst var nede i den her grotte. 3 år siden, da min bror døde. Megatron, stop din ondskab. Stop, Megatron. Du har ikke fortjent af den nye gudernes melodi. Jeg skal bringe helvede og lektier til alle mennesker. Du var engang selv et menneske. Lavet af metal. Megatron, vend tilbage til dine venner. Den slaver på dig, du ved det godt. Mød din undergang. Du er fanget i ilden. Byen er helt smadret. Hvad har min bror gjort? Tid til at ryste ud. Jeg overdoser dig. Pulverise. Dormilis. Din tur. Ikke gør det, Megatron. Du behøver ikke. Megatron, lad være. Pew, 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 pew.
Farvel.